Velkommen tilbage, og nu skal jeg så prøve at smage nogle popcorn med cola-smag. Dufter meget godt af popcorn og ret meget cola egentlig. Men den der cola eftersmag der, den er slem, den er vild. Det smager ikke, altså, det er ikke kraftigt underligt der. Det smager lidt specielt, det kan jeg da godt mærke. Og lige om det er lidt for mig. Har jeg ingen idé om, men